Det her. Jeg opnår endelig, jeg får ikke engang penge for det. Det er jo rent spildtid. Det er totalt spildtid. Men det er jo rigtigt. Det er jo engang, sjov. Det er sgu... Det er faktisk rigtigt. Det er rigtig spildtid. Jeg mødte Annika. Ja. Det er en meget sjov historie. Ja. Fordi min gode ven, Ole Tolstrup, havde mødt Annika. Så sagde han til mig, jeg har mødt en pige, der hedder Annika. Hende skal du møde. Det er lige noget for dig. Og jeg sagde, nå, kan jeg vide noget, om du er det? Og så skulle han altså overbevise mig om, at det var han ganske sikker på. Ja. Så han tog 100 kroner op. Og sagde, her 100 kroner, den skal du tage. Og hvis du skal du møde hende, hvis du ikke kan lide hende, kan du bare beholde dem. Hvis du kan lide hende, skal jeg dem tilbage. Ja, så kørte jeg derop og ringede på på nummer 42, og så var en pige, der åbnede, og jeg var sgu godt klar, det var hende. Jeg sagde, jeg skal hente en, der hedder Annika, så ja, det var hende, så jeg sagde, og så kørte vi derop. Og så var vi jo sammen siden efter det. Ja, Annika var meget vild. Hvordan vild? Ja, hun var sådan, hun var god til at gå på jagt og sådan noget, og gik med igennem, og god som klapper, og hun var vild. Hun var vild. Og sådan en drengepigeagt, eller hvad? Ja, lidt. Lille. Meget køn. Meget talentfuld, for hun kunne tale alle sprog. Altså, jeg kalder det alle sprog, det er jo løgn selvfølgelig, men hun kunne da tale italiensk og fransk og svensk og dansk selvfølgelig og engelsk, ikke? Men altså, hun talte mange sprog. Hun var utrolig god til det, og så var hun jo... Altså, hun var sådan en, altså, når hun kom ind i stuen, så rejste folk sig op. Ja. Selvom hun ikke var mere end en. Ja. 67 eller sådan noget, 66. Okay. Så hun havde... Karisma? Alle jagtede hende. Okay. Det gjorde jeg sgu. Synes jeg. Så havde vi en ung pige, som Annika havde overtalt til at blive i weekenden og hjælpe. Mod at hendes kæreste fik lov at komme og besøge hende. Og jeg var kommet hjem, Jørgen Vejen kom, og så kan jeg huske, at jeg havde en læderfrakke med fra brødrene Strækker, hun havde købt. Og så skulle den her, hvad hedder det, der kæreste hentes deroppe i hele rød. Det var frygteligt vejr. Og så spurgte hun mig om vejen derop til. Og jeg var lidt halvt sur over, hun skulle køre derop nu. Jeg tænkte, at hun kunne tage en taxa derop fra, eller sådan et eller andet, og komme selv ned. Nå, men hun ville absolut hente. Og jeg tænkte, at det er nok for at få luftet den der læderjakke. Så spurgte hun Jørgen Vejring om vejen til Hillerød. Han forklarede hende vejen op til Hørsholm, og så ned gennem Rudeskov, og så bare tage Kongevejen op til Hillerød. Og jeg tænkte, det var åndssvært at sige den vej. Det var meget nemmere at køre op og tage Istredvejen direkte op. Ikke? Nå, jeg tænkte, det gider jeg ikke blande mig ind. Når hun drønede afsted, og jeg sagde til Vejring, det gik et godt stykke tid, da hun kom tilbage, så sagde,
kan selv se, det tager en helvedes tid, det der, og så kører det en lang tur der, ikke? Nej, så kom lys nu, hun er der nu. Men det var så politiet, der kom i stedet for at forklare, at hun var kørt galt op i Rudskov. Ja, pludselig så var det altså mere kompliceret, end det havde regnet med. Og så blev hun kørt i en ambulance ind på Rigshospitalet. Og så blev hun, fordi så var der altså også noget galt med lungerne, fordi hun, dengang kørte man ikke med sikkerhedsseler, det var der ingen, der brugte. Så hun havde altså fået vejlet ind i brystet og fået for lungerne ødelagt, og så... Ja, så kom vi jo ind til hende, da hun var... De var færdige med at behandle hende, og så... Var hun ved bevidsthed? Ja, fuldstændig. Hun lå i respirator. Så fik hun det bedre og bedre. Den første uge, så fik hun det dårligere og dårligere. Så var der en kvindelig læge, der ringede inden fra Rigshospitalet til mig. Og sagde, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre? Deres kone er ved at dø. Og så jeg skulle ringe efter overlægen, som jeg ikke kan huske navnet på nu heldigvis. Og så var vi derinde 20 minutter efter, og der var hun død. Men jeg kunne komme bag på dem, at det gik så stærkt. Det var sådan lidt dramatisk. Jeg er ikke lidt, som at sige, det var voldsomt dramatisk, ikke? Sådan er min erindring om det. Jeg siger, vi skal prøve at tale lidt om ægteskab. Mm. Hvad siger du til det? Jo, hvad så? Du har før interesseret dig for. Det hedder særligt, at jeg har været gift så mange gange, ikke? Kan også, altså i min situation er der sket det, der min første kone dør, ikke? Hun ville jo have været 5 år yngre end mig i dag, men altså... Så har man jo nok efterfølgende giftet sig med... Altså,